Well, welcome everyone. We are so glad that you could join us for the LifeWave Connect business call. We have something pretty special in store for you today as we really focus on some of the things that can help you to be so successful. Sonja, Sartzma habe ich nur speziell vorher. Wir haben einen speziellen Gast. Arti, bliv perfekt. I kommer til at nyde det, vi har at dele i dag. I slutningen af året, når vi starter, og så når vi er kommet igennem ferien og i løbet af januar, så er det vigtigt at fokusere på at sætte jer nogle mål og få succes med de mål. I dag er vi meget heldige at have en af vores topledere her fra LifeWave, som skal dele nogle af sine succeser. En af de vigtigste ting, som vi ser, at vi kan danne grundlaget for succesen for det kommende år. Vores gæst i dag er en mand, som vi er meget bekendte med. Han er top netmarketing ekspert, og han har så meget erfaring, at vi skulle nok blive hele dagen, hvis vi skulle genfortælle alle de færdigheder, som man har. Han startede i LifeWave for 16 år siden, og han var en af de første i LifeWave. Han har en passion for LifeWave, og Kai tror, at folk, han leder per eksempel. Han er far til to smukke døtre. Han bor i Nevada. Så træningen i dag handler om hans erfaring og hans viden. Mange der ved, hvem han er, eller har erfaring med ham. Han er faktisk en ren mentor inden for LifeWave-forretningen. Jeg håber, at I har blyanter og papir klar, fordi han kommer til at dele noget, som det vil være virkelig godt at tage nogle noter til. Hej. Jeg er meget glad for at være her. Det er helt klart også, der er glad for, at du er her. LifeWave tiltrækker det bedste af det bedste, og du er helt klart en del af det. Og det er fantastisk, så vi er meget glade for, at du gider at tale, troppe op og snakke med os i dag. Vi er her for at lytte til dig, og for at lære dine erfaringer. Og jeg vil virkelig... Hvad er det for et emne, du vil træne os i? Vil du afsløre noget af det for os? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Hvad vil du dele med os i dag? Jeg kalder det målsætning og skridt til handling. Jeg vil gerne fortælle noget om det billede, der er bag mig. Det var et, jeg tog, da jeg boede på Maui. Og når du så laver noget, du virkelig elsker, og så kommer tilbage, så fik jeg det fra en af mine venner. Så vi skal tale om det, jeg anser for at være hjørnesten i og skabe succes. Det er det mest enkle og forretningskoncept i verden. Det er så enkelt, men det er meget svært at udføre. Enhver kan dog gøre det på et uanset hvor vedkommende befinder sig uddannelsesmæssigt. Det tog mig 3 eller 4 år at nå det højeste niveau. Nå, du kan også opnå økonomisk frihed. Det har jeg gjort. Så du skal bare arbejde hårdt og konstant, men så kan du også opnå en høj grad af succes. Jeg vil gerne bryde det ned, så alle kan forstå det, jeg har at sige, eller, og jeg har brudt den ned til
to enkle trin. Så du skal først bygge din tro op på dig selv. Det er en meget personlig ting. Det er et grundlag for autenticitet, og det hedder de fem søjler. Og de er autentisk, sande og på en skala fra 1 til 10. Og når du får det på plads, så er det det første trin. Det andet trin er at sætte mål. Jeg glæder mig til at høre de fem autenticitetstrin, søjler. Jeg glæder mig til at høre, når du deler om de her fem søjler. Er du klar? Fem søjler. De fem søjler for autenticitet. Hvis det er din personlige tro op til 10, når du har opnået det, så er der ikke noget, der kan stoppe dig. Og der er fem ting, der er hjørnestenen i enhver forretning, som du vil bygge op. Den første er, du skal have tro på det produkt, som hedder X39. Og det er de trin, jeg vil anbefale, at folk de gør det, og det er før du starter enhver forretning. Nogle begynder at bygge med det samme, men så har de ikke de her søjler på plads, og på et tidspunkt går det galt for dem. Og de undrer sig over, hvorfor. Og det er fordi, man skal lytte til de erfaringer, andre har gjort sig. Jeg vil gerne sige, at det du skal gøre er, at du får din første erfaring med produktet selv. Det er ikke kun dig selv, og du ønsker også at dele det med dine venner og familie og andre, du tror vil kunne lide den her forretning. Og så skal du have produktet ud til så mange folk som muligt. I første omgang for folk, som du kender personligt og som du stoler på. Virksomheden tilbyder 30 dages ubetinget garanti for distributører og 90 dage for alle, der modtager produktet. Og det er der grundlæggende for. Jeg vil lige sige, at når du først har fået din historie på plads, jeg sad i rullestol, og så på et tidspunkt begyndte jeg at gå. Jeg ved, at de mest succesrige folk i vores forretning. Jeg begyndte at bruge et plaster, og efter nogle få dage, så sov jeg meget bedre hver nat. Jeg fik bare mere energi af plasteret. Og min partner, Lynette, brækkede sin finger og af dampen, da hun så på. Satte hun et X39 plaster på det, og hun havde virkelig alvorlige brandsår, og inden for 2 minutter stoppede det med at gøre ondt, da hun havde kommet plasteret på. Næste dag vågnede hun op, og så var der ikke nogen blære tilbage. Og der er så mange lignende historier. For eksempel at kunne stå op af en kørestol, og så begynde at gå. Der er mange fantastiske historier. Så det er det, jeg gerne vil dele om produktet og lave en historie omkring produktet og opnå din en tro på produktet. Det er hver 10 selv. Jeg tror, indtil du har den erfaring med din egen historie, du kan sælge det til dem, du kender. Du behøver ikke at give dem det gratis. Nogle gange så hører du nogle historier, og så kan du fortælle en historie fra en af dine personlige kontakter, som har haft dine egne erfaringer. Og det har du ret i, og du kan låne det fra folk, som du kender personligt. Men det er vigtigt at have en historie.
og det er søjle nummer to, og det er virksomheden og ejeren. Og vi er så heldige, at vi har en ejer som David Schmidt. Han er inspirerende taler og personligt. Han er et geni, og han har opfundet noget, og han er en utrolig fair person, og det betyder en hel masse for mig selv. Jeg har været i, jeg har gjort så mange erfaringer med virksomheden i årenes løb. Vi kan bygges. Så hvis du ikke kender David, så prøv at se nogle af hans videoer. Så får du en personlig kontakt og personligt forhold til ham. Og du får en idé om, at du kan stole på hans vision og hans historie. Og virksomheden, se så mange videoer, som du kan. Og nogen på erhvervsplan, som vi har så mange erhvervsmæssige personer i virksomheden. Og de er meget inspirerende og fantastiske. Hvis du skal, så er det lidt sværere nu her med COVID-19. Men deltag i det næste virksomhedsarrangement og føl energien selv. En anden ting, jeg gerne vil tale om, er Lightwave er en legacy virksomhed. Og det, jeg synes, der er så specielt ved Lightwave, er, at det allerede eksisterer. Det er allerede et legacy virksomhed. Og grunden til, det er så vigtigt, er, at hvis du så ved du, så skal du have noget, du ved, der bliver ved med at være der, og det gør Lightwave. En dynamisk virksomhed, og det er meget bedre at have en fast, en solid virksomhed som Lightwave, end en, der bare er, dukker op og er der et stykke tid, og så forsvinder igen. Så det er virkelig en solid, stabil virksomhed, Lightwave. Er fantastisk. Hvem startede virksomheden og joined vores Lightwave-familie? Jeg tror, det er meget vigtigt for eksempel at deltage i et arrangement som det her. Og så også join vores Facebook-grupper. Du kan se det på vores YouTube-kanal. Det er specielt at være en del af en virksomhed med sådan stabilitet som Lightwave. Jeg elsker i hvert fald Lightwave. Jeg kunne ikke forestille mig noget bedre. Skal vi snakke nu om søjle 3? Hver af de søjler her har sin egen vigtighed. Fra 1 til 10. Søjle 3, når du starter at bygge din forretning op, så bliver du ikke til at stoppe, fordi du, det tredje niveau handler om branchen som så, og det er den sværeste for alle folk, fordi vi har alle hørt, at der er pyramide, det handler om pyramidespil osv. osv. Og det er det, som flere niveau marketing bliver ofte associeret med. Og det vi skal se på er, at der går sådan noget for sig, men det er ikke det vi er. Vi kan ikke sige, så du skal uddanne dig selv. Så det handler om at læse gode bøger om vores forretningskoncept. Les Brook, Richard Les Brook er en forfatter, du skal købe en bog af. Mark 2, My Hair on Fire. Og så er der en, der hedder The 4-Year Career. Og du kan få dem helt gratis, de bøger her. Du kan gå ind på en website, der hedder Audible. Og de har en ting, hvor du kan få en bog gratis for at prøve systemet af.
Og du kan få den her gratis prøveting. Det tager kun 2 timer at få læst bogen. Den er meget tynd, og tager måske et par timer at læse. Og når du er færdig med bogen, så ved du, så er du bare helt fanget af network marketing. Det er meget grund til, at det ikke er pyramidespil, det er, at de har ikke et produkt, vi har et superprodukt. Ja. Og det er et livsændrende produkt, og det har ikke noget med penge og pyramidespil at gøre. Det er, at vi har en værdi i selve vores produkt. Der er mange virksomheder, der bare har penge i hovedet og planlagte budgetter, hvor du kan tjene en masse penge. Når det bliver til et spil om penge i illegale pyramider, så er forskellen for os til pyramidespillerne, at vi har et produkt, og vi har et fantastisk produkt. Så det er noget helt andet. Det kan ikke sammenlignes, så det kan afvises på stedet. Jeg elsker jer. Jeg snakker om altid om at elske os og elske at læse relevante bøger om emnet. Det er meget vigtigt, det fokus på at udvikle en person og hjælpe andre med at få succes inden for LifeWave og inspirere dem til selv at få succes. Den her branche er så speciel på så mange måder, men jeg vil gerne sige, at det er en af de ting, jeg elsker mest ved det. Jeg elsker den 4-årige karriere, eller The 4-Year Career Bogen. En anden god bog. Ja. Og så snak også med andre, dine sponsorer og dine rådgivere, og hør, hvilke bøger de læser. Og så prøv at se, om der er nogen af dem, du har lyst til at læse. Vi leder alle sammen selv efter anbefalinger, og dig, Kyle, mange af os brugte morgenen på at lytte til podcasts eller Audible, eller jeg vil gerne høre jeres forslag. Jeg vil gerne sige lidt mere om det, Emily. Når du har dit, når du har tillid til et tital, så er du ikke til at stoppe, fordi du har så meget tillid, at det kun kan gå godt. Den måde, jeg håndterer pyramiderne på, er at videregive min egen tillid til produktet. Det er vi dele effektivt med pyramidespillet, altså troen på pyramidespillet. Jeg er så glad for, at du har sagt det. Og de siger, er det et af de pyramidespil? Det er fantastisk, at du stiller det spørgsmål. Jeg tror, det er derfor, vi har den samtale her. Og de aner ikke, hvad de skal gøre, så når jeg siger det, at det ikke er pyramidespil. Hvad mener du? Nej. Der er 4 reservationer, som folk har. Det er for dyrt, det virker ikke. Det er et af de pyramidespil, eller jeg har ikke tid til det. Og det er deres undskyldning for ikke at deltage. Og så hvis du imødekommer det ved at sige, det er jeg så glad for, at du siger. For eksempel, hvis de ikke har tid, så lad os tale om at skabe indkomst. Og så skaber du tid, og du har ikke nogen penge, fordi det her det er faktisk en vej til at tjene penge. Ja, det er en pyramide, men det er en rigtig god og lovlig pyramide. Og det bliver omsat til indkomst, og så er der et produkt bagved. Fantastisk produkt. Det er ligesom, at regeringen har en præsident, og så er der guvernører og senatorer osv. osv. Og så er der det, du har, det kan sidestilles med alle de ting. Det er en naturlig rangorden, der er i ting. Og hvad der også er, at dem der er over dig, de
vil hjælpe dig med at komme højere op ad rangstigen hele tiden, så vi sammen arbejder fantastisk inden for pyramiden. Det er ikke noget med, at vi konkurrerer. Det er næsten omvendt sådan, at vi hjælper virkelig, vi ønsker virkelig, at vi hjælper, at det går hinanden godt i det her samarbejde. Jeg er så glad for, at du sagde det. Det er derfor, vi har så meget succes. Det er ikke den måde, det virker på for os her. Bare vend om og være positiv og fokusere på de fordele, vi har. Det er devisen for network marketing. Og noget, der kan være en lille smule angstprovokerende, er, når folk de er nye, og de begynder at dele og fortælle deres historie, som du nævner. Så er det en lille smule overvældende, når nogen af de møder nogle af de reservationer. Men det er jo en mulighed for os til at fortælle dem, at vi er anderledes, og at vi rent faktisk arbejder for hinanden. Jeg elsker det. Du sagde noget lidt tidligere, som jeg også mente var så spot on. At din tro på at deltage, når nogen er så sikker på det produkt, de snakker om, så er det meget svært at lade være med at tiltrække den, du indvilliger i det, eller involverer i produktet. Så jo mere du tror på produktet, des mere inspiration vil du videregive. Så. Og det går helt automatisk. Du får en masse tillid, og så begynder du bare at dele den tillid og bliver ivrig efter at give den videre. Så nu kommer vi til den næste søjle. Det er den fjerde søjle i det her. Ja, nu er vi på niveau 4, eller søjle 4. Det er så betalt. Det er måden, du bliver betalt på, og betalingssystemet. Det er simpelt. Det er meget vigtigt at lære, hvordan det virker. Så det er vigtigt, at du studerer selve betalingsplanen. Vi er alle sammen på gymnasiet og i folkeskolen, hvor det tog 2 år. Det er ikke særlig svært, så jeg anbefaler, at I ser nogle videoer, som distributørerne har lavet. Og hvis I har spørgsmål, så skriv dem ned. Og bliver rigtig omkring det. Brug nogle timer på at lære den her betalingsplan uden ad, og så gå tilbage og se på den igen med de spørgsmål, som du ikke kunne forstå i første omgang. Hvis nogen bare fortæller dig det, så går det ind af det ene og ud af det andet. Så virkelig, så når du studerer vores betalingsplan, så vil du indse, hvor kraftfuld den er. Eller når du lægger den fornødne tid i det, så når du virkelig forstår, hvor kraftfuld den her betalingsmåde fungerer på, så kan du tjene en masse folk fra i samarbejde med en masse folk, efterhånden som du bygger dine teams op. Hvis du begynder at få et team, som også arbejder, jeg får lidt ud fra betalingssystemet, får jeg et afkast fra alle de teams, der er teammedlemmer, der er involveret. Så det er en god ting at sætte sig ind i. Betalingsplanen er virkelig essentiel i at forstå hele systemet. Du bliver betalt på en meget kraftfuld måde og overbevisende måde. Så det er vigtigt, at du forstår det, så du kan føle dig inspireret på det rigtige tidspunkt. Fortæl mig lidt om betalingsplanen, hvis der er en, der er helt ny. Så vend tilbage til det, altså så studere lidt ad gangen, og hvis du er helt ny, og så vend tilbage til den. Anbefaler du, at man bryder studiet betalingsplanen ned, eller skal man studere det hele på en gang? Jeg kan lide nogle af videoerne,
og folkene har bør se nogle af de videoer. Så still spørgsmålet først, og så se videoen, og så nogle timer senere, så prøv at besvare spørgsmålene, eller se svarene igen. Du lærer en masse efterhånden, som du begynder at leve den her livsstil. Det er et scenarie, som tager lidt længere at nå op på. Men du skal nok op på niveau 8, før du virkelig begynder at bygge dit team op. Det er en fantastisk betalingsplan, det her. Det her det er en fantastisk betalingsplan. Vi har en hybrid. Du kan få en masse betaling fra de niveauerne i dit netværk. Du kan også blive betalt af din egen personlige direkte indsats. Så vi har en hybrid betalingsplan. Og hvis du bare vil lave direkte salg, så kan du bruge vores kundeprogram. Det tager lidt tid at lære. Du bliver ikke ekspert med det samme. Det vigtigste er, at du tror på systemet. Tror på produkter, vi har noget. Så jeg sætter pris på det, du siger, fordi jeg tror, at det kan virke meget kompliceret for nogle folk. Så for nogle kan det betalingsplanen virke lidt udfordrende. Den her plan kan tage dig til det sted, du gerne vil hen. Personen, der har introduceret dig til det, kan forklare betalingsplanen, så du kan forstå kraften i det lange løb, som det kan føre dig til, og graden af succes. Så skal vi tale om den næste søjle. Den sidste søjle er dit team og støtten, du kan yde dit team, og hvordan I kan hjælpe hinanden. Men teamet, den person, der har sponsoreret dig, din upline, og der er så mange team, fantastiske team i LifeWay. Sådan Robin Mascari, de støtter deres hold helt fantastisk, og det er bare fantastisk, hvor meget de hjælper folk. En af mine favoritter, der talte for nogle få år siden, var Alex Kåre. Jeg har hørt alt, hun snakker om, og hun har virkelig forstået det. Har min egen lille historie, og den ligner meget en anden person, der har skabt en fantastisk forretning her, Mark Bradford. Og han har de her fantastiske flyers med prøveprogrammer. Og der er mange støtteteams, som er til en stor hjælp. Jason. Der er så mange folk og leaders i firmaet. Så bliv involveret i nogle arrangementerne, og så begynd at arbejde med en stor med en fantastisk gruppe af folk i dit team. Der er så mange, både nationale og internationale. Der er også nogle leaders i Japan. Og jeg mener, der er en masse power i at team up med folk. Og der er så mange teams af forskellige stile.
forstå den måde, de taler på, og deres stil. Jeg mener, at det er det mest spændende ved LifeWay. Der er ikke sådan nogen team, der er så mange så åbne til at hjælpe som LifeWay-grupper. Der er så mange steder, hvor man kan, hvor alle kan få hjælp og være en del af noget. Så det er lidt for enhver smag. Emily. Du skal, vigtigt, du gør din indsats, der skal til at nå op til det næste niveau. Den triste del af det er, at en af dem, ja. Du skal have, du skal have tjek på alle niveauerne, og du skal virkelig gøre en indsats på alle niveauerne for at få dem op at køre. Så du arbejder virkelig på dig selv og inden for de fem områder er de 90% af arbejdet, der vil bringe dig succes inden for forretningskonceptet. Jeg synes, det er fantastisk, fordi hvis du ikke har et tilstrækkeligt grundlag og en tilstrækkelig tiltro, så kan det godt blive lidt svært for dig. Men det kan samtidig kan støtten for andre give dig den energi, du har brug for. Men hvad gør vi med det næste trin? Jeg er så glad for, at du spurgte om det. Hvad er det næste trin? Det er handling og sætte mål. Det er nummer 6. Så det er her, du omsætter din tiltro. Trin 6. Men det er meget svært at omsætte i praksis. At sætte mål, det er en kort historie fra Tony Robinson. Han lavede en analogi med at sætte sig op i et fly og flyve til Paris. Der er 3 elementer, som du skal kigge på, når du sætter dig et mål. Flyet flyver til Paris, så hvis du ikke ved, hvor Paris er, hvordan vil du så komme derhen? Og det er en stor himmel, så der er mange muligheder for at flyve galt, hvis du ikke allerede ved, at du skal flyve til Paris. Den anden er den her, det andet det er, at flyet sikkert er meget tungt. En fly er mange tons, og det tager en masse energi at få det til at lette. Så Tonys analogi var, at det også tager en masse arbejde at få en network marketing forretning fra hånden. Jeg har alle de folk, der har været i det et stykke tid, der prøver at hjælpe dig, og du kan virkelig komme op og stå hurtigt, men det, de fleste, men med flyvemaskinen, bruges 60-70% af brændstoffet op i løbet af de første 10 minutter. Så og senere hen, når vi efter 6-8 timer bruger flyet meget mindre brændstof. Selv hvis du ved, hvor du skal hen, så blæser vinden og måske styrer det flyet. Og han siger, at du skal have det vidne, når du begynder at bygge dine forretninger. Så du kommer til at lave en masse fejl. Men så læg mærke til, hvad der virker, hvad der gør. Det er en meget vigtig ting. På et eller andet tidspunkt, så ender du i Paris, hvor du har sat dig for at tage hen. Så du justerer altid, hvad du gør. Nemlig for at blive bedre og bedre til det, du laver. Det er så vigtigt, at vi
ved, hvor vi skal hen. Så vi ikke situationerne skifter os. Der er altid noget, der ændrer de omgivelser, du arbejder i. Og du støder måske på nogle udfordringer, som du ikke havde forudset. Det er bare vigtigt, at du holder fast, og at du har et mål. Jeg elsker den her historie med flyet. Den har jeg faktisk ikke hørt før, som er vores mål. De er meget enkle. De er så enkle. Jeg brugte en betalingsplan. Jeg blev som manager, jeg blev director, så blev jeg senior director. Hvis du ikke har en aktiv sponsor, så lav en aftale. Så fortæller han dig, om det er realistisk eller ej. Ja, jeg vil gerne være 6% af et mål. Jeg vil gerne være senior director inden på 35 dage. Det sker muligvis ikke, så eller nok ikke. Så det er vigtigt at sætte dig realistiske mål i samråd med dem på dit team. Og så igen, jeg er fuldstændig enig med Onyx, at det kernemålet, bortset fra rangordenen, er at sige, hvad du realistisk er villig til at gøre. Det er du kan altid møde tre mennesker midt i New York City for eksempel, eller alle mulige andre steder. Det kan ske, hvornår du beslutter dig for det. Jeg tror ikke, det kommer til at virke særlig godt, hvis du... Jeg kan godt lide at invitere folk på en mere venlig måde, i stedet for at angribe dem aggressivt. Det er en, der elsker at møde folk personligt. Det er lidt svært nu med covid-19. Han møder fysisk tre personer hver dag, og han sætter deres plaster på dem, og han giver dem plaster. Og han synes, det er super fedt at møde folk. Han kan slet ikke stoppe sig selv, fordi han tror så meget på det, og han har bare alle de 10 søjler på ryggraden. Der har lige fundet en fantastisk gennembrud. Du kan også bruge WhatsApp-værktøjet, og så kan du se, hvad der går for sig, og så kan du henvise til nogle videoer. Men du skal invitere folk til at deltage og give dem. Der er en 3-minutters video om produktet, og en af vores trænere og ledere i virksomheden er en fantastisk, og de her videoer er fantastisk. Så alle målene, som du skal gå efter at tale med og snakke med 3 nye mennesker hver dag, det er meget vigtigt, en meget vigtigt mål. Så enkelt er det. Og det kan du gøre det på mange måder. Og du kan dykke ned i dit team, når de begynder at arbejde. Og så kan du være til stede på 3 forskellige måder. Efterhånden har du måske et team, der er stort nok, så du kan snakke med en 6-7 mennesker om dagen. Men du skal først fokusere på teamet. Og hvis du ikke har et stort nok marked, så brug hjælp. Det er et fantastisk system. Du kan skrive postnummer i hjælp, og du kan indtaste forskellige kategorier, f.eks. massagefolk og karatefolk og polo-teams og skifolk. Teams og skiklubber og så videre. Det kan du indtaste på hjælp. Der er så mange, og du får billeder af folk, så ringer du til dem og siger,
Ja, på din side lige nu. Jeg elsker det, du laver. Du ser ud som om til at være en fantastisk personlig træner. Og så siger du ikke noget som helst. Og så siger de altid tilbage til dig, så siger de tak. Så begynder de at snakke om, ja, jeg kan lide, og jeg er specialist i at løfte vægt, eller undervise i vægtløftning. Og så lytter du bare, og så siger jeg, stiller mit spørgsmål, taktisk spørgsmål. Grunden til, at jeg ringer til dig i dag, det er et forretningsopkald. At jeg er på jagt efter lærere i Chicago-området, der ønsker at arbejde på det her gennembrudsteknologi, og vil du tjene nogle ekstra penge her i covid-tiden? Og det her system, det er, at de normalt har penge nok til at kunne købe et produkt. Og hvis de er sundhedscoaches eller et eller andet, eller der er så mange små niche i markedet, så får du måske 1 million kundeemner gratis. Og det eneste du skal er at invitere mindst 3 folk om dagen, og det er alt, for du har 3 mennesker om dagen, og det er den måde du opbygger din forretning på. Bare, det skal bare være hver dag. Det er meget interessant, jeg tror mange gange. Så hvordan kan jeg snakke med 3 mennesker om dagen? Åh, jeg har allerede snakket med 1 eller 2, men hvordan bliver jeg ved med at møde folk? Og jeg elsker også det, du snakker om. Med hjælp, der kan du selv vælge, hvilken slags mennesker du vil arbejde med på hjælp. Og det er jo genistreg. Så 3 om dagen, så opfølgning, det er nøglen. Det mest fantastiske omkring det her, det er, det gør du i et år, og så skal du være konsekvent med at invitere 3 hver dag og følge dem til vækst. Lave opfølgning med på alle, der er i processen, skal du følge op på. Hvis du gør det, og du gør det i 6 dage om ugen, ja, og kontakter 3 mennesker om dagen i, hvis du gør det i et år, så får du en god forretning. Hvis du gør det i 2 år, så får du en fantastisk forretning. Hvis det er 3 eller 4 år, og konsekvent med at gøre det, så får du en helt fantastisk indkomst. Det er noget, som de fleste, der allerede tjener godt i forvejen, de vil være misundelige på, hvis du virkelig følger op over 2, 3, 4 år. Du kan måske ikke arbejde fuldtids, men måske deltid. Og du kan gøre det alle steder fra, hvor du ønsker. Og når du består det her college nok, så får du et liv, som du kan leve alle steder, hvor du ønsker. Og det er livsændrende at tjene ekstra penge og hjælpe dit team til at tjene ekstra penge. Og det er et fantastisk koncept, og du føler virkelig, at du har. Og hver i et firma, som har været eksisteret i mange år, det er jo lige det life way far. Din visdom her, eller din visdom her i dag. Du har haft en af de største succes retter i det her, den her virksomhed. Søjle 2 er virksomheden. Jeg stoler virkelig på David, jeg kender ham personligt. At han er en yderst fair person. Og han bekymrer sig virkelig om sit team. Det er meget sjældent at få en leder som det. Ja, det er specielt at have en, der bekymrer sig så meget om sin team. Kyle, tak skal du have for at snakke og
snakke om de fem søjler. Det er meget vigtigt at nå op til 10, altså have 10 søjler. Men nu er tiden løbet ud, og tusind tak for, at I alle sammen troppede op i dag, og tak fordi, at I er en del af LifeWave, og tak fordi vi ser. Today, thank you for joining us. Thank you for being a part of the company, for tuning in, for really just showing up. And we look forward to seeing you on our next call. Thanks again, Kai. You have a wonderful day. Thank you, Emily. Bye-bye now.